Her er jeg lige kommet hjem fra skole, så det betyder et reset. Og når jeg mener det, det betyder, at jeg laver den samme video, som jeg lavede for sådan i sommers, hvor jeg sagde, at jeg lige kom hjem fra skole, og en refreshing video, som set. Og den fik okay mange visninger, så jeg tænkte, jeg lige vil gøre igen. Så selvfølgelig vil jeg lige gå ind med min Manta stribeprodukter. Det her det er en dagcreme, og så deres middel serum, som har ikke noget parfume i, så det er så godt det her. Den kommer også med en natcreme, og den her har lidt SPF i. Og det her det er seriøst blevet min yndlingsserum, men jeg er allerede startet at tør for den, jeg fik det i søndags. Altså i sidste uge. Ikke den her søndag, i dag det er mandag, jeg filmer den. Så det var ikke i går, men sidste. Og den er også meget lille, så det forklarer sig. Men jeg tænkte lige, at jeg vil lave mit hår til sidst. Lad os bare gå i gang. I gårs adventsgave var den her Body Care Super Fruit med goji berry, jeg ved ikke om jeg siger det rigtigt, Mantas Natur. Og blandt andet så er der den her shower gel og en body wash. Nej, ikke body wash. Body lotion, og den er lige her. Den har 400 ml, og den dufter så godt, guys. Det er Chef's Kiss. Dufter så naturligt. Okay, ja, og så var der også min body wash, body gel. Så jeg tænker lige, vi putter den her på. Jeg skal lige vise jer the consistency, hvor god den er. Okay, jeg ved godt, det her er meget cringe, men okay. Så se her. Sådan ser den ud, ikke? Den er så moisturizing og hydrerende. Og jeg ved godt, at I kan se en forskel på min hud, ikke? Shit, jeg har mange hår. Okay, det er pinligt. Men jeg håber, I sådan forstår, ikke? Det er ikke for tyk creme, men den er tyk nok. Den holder ikke hele dagen, men ja. Don't mind my pimple, okay? Don't mind. Nu går vi ind med den her serum. Og den giver mig bare en mega glow. I kan allerede se, the consistency er fantastisk. Og derfor jeg siger, at den er Chef's Kiss. Nu smører den lige ud, så kan I se resultatet. Okay, det her er tilbage. Okay. Det her var det school reset af